How you to be Shoutcast 101 med Mikkelkigger. Lasse Nielsen og Jesper Martin. Hvad tog du mig? Og der er lag nok. Nej, fordi... Hvem brænder det, hvad? Ja. Nej, du er dårligt eller det der. Jo. Han må sgu have ham der. Han vil slå dobbelt. Han vil dobbelt til og han på mig. Og det er så godt, det her runde. Og Mathias er det er måske det er også mod de andre. Jeg har rigtig brug for hjælp. Er det så Jamen! Hvad fuck blev jeg? Hvad blev jeg? Nå, jeg blev nummer 3. Nå, Mathias står på 2 mere end mig, og med godt 5 minutter. Tillykke. Tak. Jeg havde også... Tillykke, Tillykke. Du får lov at se. Hvor? Tillykke. Hallo, du får... Jeg ser nogle billeder af det der. Det er præmien. Jeg tror, jeg ser sprøjt op på min Ja, præmien, det er billedet af hende. Det er gratis. Og så skal du betale 5. Du skal betale 5 kroner til mig, fordi du kommer an på en anden plads. Ja, jeg synes Okay, jeg har den spørgsmål. Hvor meget skal Lasse så med det? Lasse, du skal betale 10 kroner. Ja, det er 10 kroner. Og det var den dårligste. Nej. Jo, det var. Altså, det Ja, var. det er også hold. Lasse, og der er inddraget 34 på den, så også skrevet. Hallo, jeg spiller ikke jo. Nej, jeg vil godt. Nå, for det er chips. Åh, det er dejligt det der. Men jeg sender billedet på Skype. Og hun kan lidt brændt og laminere det, ikke? Han kan sætte... Han kan sætte det på sin... Det er den nye cover på din iPad. Det skal nok blive godt. Hvad sker der på spidsen? Det sker der så min. Nu kommer vi ud af den. Prøv at trykke. Kan I høre lyden? Jeg prøver at finde nogle flere gunpins. Var det en god server, jeg fandt? Jo, Jeg spiller Minecraft den sidste halve time, eller skal vi godt? Jeg har fundet gunpins. Nej! Du synes jo, hvad fanden laver du det? Prøv, mand. Jeg er ondt i maven nu. Opdager du stadigvæk? Hvad? Opdager du? Hvad? Mikkel, du er godt online. Hallo, vi skal se det der, hvor jeg sagde det der, den vinder bedre. Og jeg er ondt i maven. Glæder Nu, Lasse, du gik offline, og nu kommer Mikkel online. Men glæder du dig til i morgen? Okay. Hvad er der i morgen? Ja, jeg ser billederne. Du kan få den i en fin marmel. Ja, jeg sender dig en fil, der hedder Lag en aften. Lag for fun. Altså bier for fun. Hvor er den gamle der? Hallo. Klar. Ja, PS. Sasha. Og hendes fingre. Knap altså ikke. Jeg vender med hende. Det der, det der. Hey Skål. Hey Jonas, det her... Hey Jonas, vi spiller mod bots. Alle sammen join mig, Jonas. Hvad er du på? Jeg er ondt i maven. Fuck, er du lige gået ind i den? Mikkel, jeg med dig. Og så er en, der hedder Ivan og Kevin. Ivan! Og du kan trykke din bøn endnu. Ja, det er mig og Dino fra vores engelsk. Ivan og Dimitri.
Og derfor er Jeg jeg tykker i hovedet. godt dræbt. Åh, fuck, jeg er dårlig i dag. Eller hvor fuck er det så gode, de her boss? Ja, Hvad graver lige så til rekrut? nej, det skulle ikke være rekrut, det skulle være ret. Har du fået noget træt til Det det? er bare tastatur, de fedte. Hvad gør? Ikke nyt. Ja, det er sådan fint. Det er det meget. Prøv at se der. Se det var et lille rundstykke, det der. Fuck. Det er, jeg tror det der er... Ja. Det var faktisk mig. Det er den, Jeg fik din krop, mand. Er du ikke også? Jeg ser, du er dem. Det er den, din krop, mand. Kampe. Nej, ja. Fuck, jeg har ondt i maven. Undskyld. Men Kevin, han er så syg. Hvem? Kevin. Jeg var meget til, det var mig, der dræbte dig. Jo, det var. Og var det Kevin? Ja, det var Kevin. Og Kevin, du får det kløver. Skrid dog, Lasse. Tak. Jeg fik en Mikkel, er der... Mathias, bare lige for at sige det. Er du for alle mod mig? Kevin, han er en bot. Nej, det er alle mod mig. Er det seriøst, mand? Det kører sgu bare, mand. Jeg går med Jonas. Jeg er allerede på et A-position, hva'? Ja. Og nu er det mig. Nu er det man, det kører sgu bare. Er det mig, Mikkel? Ja. Det er fedt. Det er super. Jeg ved det ikke. Jeg skal være væk, ja. Mathias, er nu med i gang. Ivan er god. Ikke? Ja. Har du en ven, Ivan, Mikkel? Er du klar, Lasse? Jeg har ikke. Ja.